Hvad laver du? Jeg er i gang med at rulle cookie dough kugler, som jeg skal have dyppet i noget chokolade, jeg har smeltet her ved siden af. Jeg kan lige stille det herover, så I kan se det. Måske meget godt, det lige står på kogepladen. Så jeg ikke sætter armen ned i den. Jeg ved næsten ikke, om de måske er lidt for store, de her kugler, jeg laver. Det er også fint, at jeg tager til Helsingør i morgen. Min lillebror, han elsker, når jeg har noget med, og jeg ikke bare kommer tomhændet. Kan du ikke gå live lidt tidligere tidspunkter? Jo, det kan godt være, at nogle gange jeg kan gøre det, når jeg laver aftensmad. Jeg er bare mest til at lave live om aftenen her. Men det ville være meget godt for min døgnrytme, hvis jeg vendede mig til at gå live om dagen, så jeg ikke skulle stå og tænke på det her om aftenen. For når jeg har lavet det her, så skal jeg lige have ryddet alt op, jeg har brugt og vasket af, og det ene og det andet. Så det ville være smart. Min far ville sige, at du havde ret. Og så sendte min far en TikTok 3:30 i nat, så skrev han, du får godt for sent i seng i dag til mig. Men jeg kunne ikke sove i nat. Elsker du ketchup ekstremt virkelig meget? Ja, jeg elsker ekstremt ketchup meget. Er du et A- eller B-menneske? Jeg er ekstremt B-menneske. Jeg er næsten tættere på et C-menneske, vil jeg sige. Altså, det er virkelig det er slemt. Så B-menneske er. Ja, men det hold op. Holy legging. Det er simpelthen om natten, jeg tænker bedst. Eller der, jeg får bedst idéer. Altså, det er altid om natten, jeg får mine gode idéer. Sådan nogle her idéer som det her, det tænker jeg aldrig i løbet af dagen. Den her ligger om aftenen, ligesom jeg tænker på det her i går aftes, så tænker jeg, burde jeg ikke lige prøve at lave nogle cookie dough kugler på en live. Og så tænker jeg, jo, jeg laver live i dag med nogle cookie dough kugler. De skal ikke blive for store, de her, det tror jeg ikke er så lækkert. Ej, så jeg har den sang på hjernen hele tiden, fordi der er en af mine veninder, der lige er blevet forlovet til. Og så delte hun billeder med det, hvor hun satte den sang ind over, og jeg har set videoen så mange gange, og det er derfor, jeg bliver ved med at fucking synge den sang. Hvornår laver I med Karl nummer 2 video med æg? Jeg kan høre ham i morgen, hvornår han tænker, vi skal lave endnu en. Det var kraftigt med sjovt. Jeg har ventet hele mit liv på at skulle smadre æg i hovedet på min lillebror. Bærer du ikke hele tiden? Nej, hver gang jeg er live bærer, det kan godt være det derfor, du tænker, at jeg bærer hele tiden, men det er kun sådan maks en gang om ugen, føler jeg bærer. Det synes jeg ikke er så slemt. Men jeg kan ikke finde ud af, om de her størrelser er lidt for store. Vil I synes, den her størrelse cookie dough for stor for munden Loki, ikke? Er det ikke lidt kvalmt måske? Jeg er bare ikke tålmodig til at rulle mindre lige nu, kan jeg mærke. Nu vil jeg godt bare have dem dyppet i det lorte chokolade. I'm a diamond ring, I'm a diamond ring. Øj, min mave. Hans svar var kun totalt 2-3 rigtigt, ja. Og han havde endda klippet nogen ud, han også svaret forkert. Altså den lille... Jeg havde regnet med, at han var klogere, lad mig sige det sådan. Men alle kan skuffe. Det gjorde han så der. Jeg troede faktisk, han vidste lidt flere ting. Og jeg spurgte bare chat, hvad er basic knowledge, når du er 17 og en dreng? Så Karl ved åbenbart under gennemsnittet. Det føles som om det er jul igen, når man står og ruller pebernødder. Jeg flækker. Sådan der. Tak for rose. Ej, den nåede jeg ikke se færdig. Hvad var du til sidste skoledag i 9. klasse? Jeg er pinlig over det, ikke? Men jeg var Baywatch. Ja. Den dag i dag, jeg havde valgt et andet kostume. Dengang jeg var Baywatch med min gode veninde. Han skal bruge mere tid til at tænke næste gang. Nej, det var nok. Hvorfor laver du pebernødder? Men det er ikke pebernødder, det er cookie dough kugler, jeg er i gang med at rulle. Som jeg skal have dyppet i chokolade. Men jeg forstår godt, at det ligner pebernødder, fordi det gør det virkelig også. Men det er ren cookie dough uden chokoladestykker af, fordi chokoladen skal være rundt om. Jeg håber gevaldigt, det her bliver godt. Ellers bliver jeg ked af det. Ui. Jeg skulle lige sige til TikTok, at jeg ikke var en robot. Nå, men så har jeg været live en time. Jeg skal være havfru med min veninde. Ej, hyggeligt kostume. Det gad jeg så godt hellere have været. Havfru for på nuttet. Det synes jeg er et godt kostume. Det kommer I ikke til at fortryde. Så man fortryder, at man har været Baywatch. Ej, okay, værre var det heller ikke, men altså... Når jeg kigger tilbage på de der billeder, jeg er sådan, fuck, jeg var ikke særlig Baywatch-agtig. Jeg var bare en lille pige-kostume. Hvad laver du? Jeg er i gang med at rulle mine cookie dough kugler, som jeg skal have dyppet i noget mørk chokolade. Gav det ud af froderen? Ja, jeg er enig. Altså, jeg tror også, det bliver virkelig godt. Det håber jeg virkelig. Jeg er dog lidt bange for, når jeg dypper det, fordi der er jo smør i det her, så de bliver helt bløde og bliver svære sådan at arbejde med.
fordi nu har jeg ikke prøvet det før. Så det finder jeg ud af. Men det føles fandme som om det er jul igen, når man står og laver sådan noget her i hånden. Det giver julevibes. Ej, tak for 33.000 likes. I er altid søde til, når jeg sender live og sender mange likes, synes jeg. Jeg synes ikke, det dufter af cookie dough. Det dufter seriøst af bestandig og smager bestandig kiks. Hvad sker der egentlig, hvis du selv kaster op? Godt spørgsmål. Nu er det efterhånden ved at være længe siden 2013. Men jeg går i panik. Det er faktisk det eneste, jeg kan sige om det. Jeg går bare monster meget i panik. Inden du dypper dem, put dem i fryseren 10 til 40. Ja, men det er fordi, nu har jeg gjort chokoladen klar. Den står der og bare klar til at blive dyppet i de her kugler, så jeg har seriøst ikke tålmodighed til det. Jeg ved godt, det lyder så dumt, ikke? Men jeg kan mærke, nu gider jeg ikke mere. Nu vil jeg godt bare have det her lort dyppet og smagt på det. Så jeg ved godt, jeg seriøst bare burde, ja. Hvorfor svarer du mig ikke? Jeg har ikke set, du har skrevet, tror jeg. Har du set den her nye virus, der er i Indien? Nej, og hvis det omhandler noget med opkast, så please ikke sige det, fordi det kan jeg slet ikke overskue. Hvis det er noget med hoste og forkølelse, så kan jeg godt overskue det. Hvad laver du? Jeg er i gang med at rulle cookie dough kugler, som jeg skal have dyppet i noget mørk chokolade. Sådan der. Put halvdelen i køleskabet. Ja, det er også rigtigt. Det burde jeg næsten gøre også. Ja, nu er det i hvert fald ikke. Jeg er rigtig glad for, at jeg kun lavede at vælge eller lave den der halve opskrift, jeg fandt. Fordi en hel opskrift havde godt nok blevet mange kugler. Også fordi det er kun mig og min lillebror. Ej, min storebror kan måske også nå at spise nogle af dem. Meget slemmere end corona. Her det håber jeg kraftedeme ikke kommer hertil så. Ja, det gør det jo så nok. Det kan jeg simpelthen ikke overskue. Selvom jeg synes, coronatiden ikke var slem overhovedet. Fuck, jeg hyggede mig. Også fordi man ikke skulle gå i skole på samme måde. Altså bare kunne ligge og sove under timesopkald, ikke? Det... Eller ikke, at man skulle gøre det, men det gjorde jeg. Og det gjorde skoledagen langt lettere at komme igennem, når man siger sådan. Okay, nu putter jeg lige de her køl i 2 minutter bare. Okay, så kan jeg lige hurtigt vaske det her fedtede stads i mine hænder. For fy for den lede. Og så kan jeg lige gøre en anden tallerken klar. Gud, hvor kommer der meget mere opvask ud af det her, men jeg lige havde planlagt. Jeg har jo ikke opvaskemaskine til at vaske alt i hånden. Det må man ikke have nogen snacks, og man bare har lyst til et fad med snacks. Jeg tror, du står fod, så tænker jeg hvad. Jo, og så nej, jeg er faktisk ikke den største snacker. Så det er faktisk ikke så tit, jeg bare lige får lyst til at snakke, ved at gøre det indrømme. Det kommer, ligesom den her idé kom til mig i går nat, der laver jeg det jo ikke lige der. Der ligger jeg lige hurtigt og tænker på det, så falder det ud af hovedet. Men jeg spiser rigtig meget, når jeg spiser til måltider. Så jeg er super mæt indtil næste gang, jeg skal spise. Altså det er virkelig sjældent, jeg går rundt lige og napser spiser lidt. Det gør jeg ikke så meget. Jeg har heller ikke sådan en yndlingssnack, jeg altid lige tyr til. Jeg prøver at koge en kondenseret mælk i 3 timer og bum, så der karamelsauce. Jeg har godt engang set, at jeg lavede det, og det så lækkert ud. Ren mælk er vitterligt undervurderet nogle gange. Vil du putte dem i fryseren? Perfect lips. Thank you. Eller jeg putter dem i køleskabet, når jeg har lavet dem, ikke i fryseren. Fordi jeg tror ikke, det er lækkert, hvis de bliver sådan stenhårde. Gik du i gym, og hvilke linje havde du? Jeg gik på HF, og jeg havde HF. Man skulle vælge idræt eller mediefag, og jeg valgte så idræt til at starte med, men så fordi min veninde tog mediefag, så skulle man komme i klasse sammen, så valgte jeg at skifte. Og så endte de med første år at sprede mediefag og idrætsklasserne, og så endte vi alligevel ikke med at komme i klasse sammen. Men jeg havde mediefag, og jeg fik 10 i det, så det var meget heldigt. Så det gik fint. Hvad for en snack laver du? Jeg er i gang med at lave cookie dough kugler, jeg skal have dyppet i den her mørke chokolade. Ja, det fik jeg så lige svar på. Jeg tror, at den her chokolade... Det er altid godt at blande mørk og lys. Du er live, jeg har lige opdaget det. Hallo, ja det er. Jeg har været live over en time nu faktisk. Gud, jeg føler faktisk slet ikke, at jeg har stået her i en time. Der, altså. Jeg var bange for, at det ville tage totalt kort tid at lave det her i dag. Lækkert, jamen det håber jeg. Ja, nu er der ikke tålmodighed på mig mere. Nu tager vi de her ud igen. Selvom de fik meget kort tid. Nu skal jeg så lige finde ud af, hvordan jeg gør hele det her show. Hvis jeg gør sådan her, sådan der. Ja, det går. Og så skal jeg bruge en gaffel til at holde dem på. Okay.
Er I klar? Ned med dig. Rundt i dækket, op her, og så skal den dryppe af. Måske kommer det til at klistre for meget til tallerkenen. Nej, det ved jeg ikke, om det gør. Det kan jeg ikke. Det er ligegyldigt. Jeg skal nok få det af alligevel. Det smelter dog lidt, det der cookie dough, kan jeg se. Hvorfor HF, men respekt? Nu mister jeg snart min tålmodighed, kan jeg godt mærke. Jeg er en millimeter fra at slukke den her live, for nu er jeg lidt sindssyg. Gud, hvad irriterende. Det er det sidste, jeg lige kunne overskue. Min cookie dough kugler falder fra hinanden, og det ser på skikken ud. Vi tager en ny ske. Læg bagepapir på. Jamen, jeg gider ikke. Jeg gider ikke mere nu. Nu gør jeg bare sådan her, så hiver jeg dem af, når de skal af. Sådan der. På med chokolade. Way. Uden du smelter. Cookie dough ind i fryseren i 5 minutter, og derefter chokolade. Men jeg gider ikke. Jeg har ikke tålmodighed til det. Jeg er for utålmodig. Det bliver altså bare lige sådan her, jeg kører det, men det tror jeg bliver okay stadig. Også fordi den her tallerken er blevet kold nu, så vi står faktisk og bliver lidt kolde der. Whoops. Nej, ikke direkte på tallerkenen, først bagepapir. Stik en tandstik i dem og putte chokolade på. Jeg har ikke nogen tandstikker. Eller jo, det har jeg, men det er sådan nogle der, ikke træ nogen. Og hvorfor kan jeg ikke bare putte det direkte på tallerkenen? Er det så, kan det ikke komme af, eller hvad? Det føler jeg, det godt, man kan. Min mor, hun laver altid overdyppet dadler, hvor hun ikke putter det på en... Der putter hun altså bare direkte på en tallerken, som jeg husker det. Det plejer jeg ikke at gå helt galt. Den mangler en side. Det er mennesker, ikke? De skal se sig sådan. Sådan der. Det kan godt være, at der er nogen, der kommer til at have chokolade på, og så nogen, der ikke kommer til at have chokolade på, fordi det her kommer til at tage en evighed. Fuck, jeg skal arbejde med min tålmodighed, kan I mærke det? Jeg synes faktisk generelt, at jeg plejer at have meget god tålmodighed. Den blev flot. Hvis du ikke har tempereret det ordentligt. Jeg har 100% ikke tempereret det ordentligt, det vil jeg godt indrømme. Men igen bare herpå. Så kan det være, at de lige mister bunden, men det skal... Så kan det være, at de lige mister bunden, men det skal heller ikke... Seriøst, ikke nogen mennesker til at sætte liv. Der er nogen, der ringer 7-nummer til mig lige nu, og det er flot. Og de sidder 100% og kigger på live også. Get it live! Sørgelig sjæl. Sådan der. Jeg tror, jeg så dig i går. Hvorhenne? Jeg føler slet ikke, at jeg var ude af min lejlighed i går, faktisk. Men det kan godt være, at jeg ikke engang har nok chokolade til at lave dem alle sammen. Hvad laver du? Jeg er i gang med at overtrække cookie dough kugler i mørk chokolade, eller bare normal chokolade, ikke? Men jeg ved ikke, om det bliver så godt, som jeg har forestillet mig. Jeg har forestillet mig det helt anderledes i hovedet, end hvad det ender med at se ud lige nu, kan jeg godt indrømme. Jeg ville både have lavet dem meget mindre, og de skulle se meget flottere ud. Jeg synes ikke, det her ser særlig appetitligt ud, for at være helt ærlig. Men så længe det smager godt. Jeg føler, at min lille bror er altudende, så han skal nok få det her ned, uanset hvor godt det smager. Men jeg tror, jeg laver nu uden. Hvorfor valgte du HF? Det er der faktisk en god forklaring på. Det var fordi, at jeg havde rigtig tænkt mig at tage en STX. Og så, fordi jeg har aldrig været skoletypen, så jeg kunne slet ikke koncentrere mig om noget. Så sagde min far til mig, hvorfor vil du have STX og ikke en HF eller noget andet? Så sagde jeg, fordi STX får man den røde hue. Og så sagde han så, at det er ikke det, du skal vælge det uddannelse på. Og det endte jeg, som jeg godt kunne anerkende, det havde han ret i. Og så søgte jeg på en HF, og så fristede det mig med, det kun tog 2 år. Og jeg har aldrig været gladere for, det var det, jeg valgte. Fordi en STX havde jeg kraftet virkelig haft svært ved at skulle komme igennem. Så det var godt, min far han havde ret der. Hvordan kan folk have dit nummer? Hvis man virkelig godt vil finde det, så er det ikke svært.
Men jeg føler sådan, de fleste mennesker har respekt til, at man ikke bare ringer til folk. Og specielt ikke på skjult nummer, så i det mindste ring på sit eget nummer og turstå ved, hvem man er, ikke? Men det er ikke særlig svært at finde.